alle sammen, og velkommen til den her video. Sofia, hun er vildt ved at tage solcreme på. Men hun har også ligesom lavet sin kunstige negle, så må jeg lige se dem? Jamen altså, lillefinger røg lige af, men altså, der kan jeg hurtigt lige på igen. Nå! Ej, hvor er den svær for op nu? Ja. Ja, okay. Må jeg se din negle? Nå, nå. Ej, Sofia, de er da også rigtig lange. Ja. Det bliver da svært at... Er dine ikke så lange? Jo, men det er min egen. Ja, det er jo ikke kunstige. Det bliver da svært lige at vende sig til det. Ja. Yeah. Og jeg står og skal til at klæde om, fordi jeg skal altså også i Spanien. Og nu har lige spist frokost, og nu trænger jeg simpelthen til lige at bekøle lidt ned i Spanien. Fordi det er bare rigtig varmt i dag. Men vi skal klage, det er rigtig dejligt med sommer. Og det er sådan noget med, at det skulle regne i morgen. Så jeg tror også bare, man skal nyde i dag. Man kan regne rundt og bare tage og bare nyde det og spise ud og... Men noget helt andet er, at Sofia købte jo et dartspil. Vi var i en genbrugsbutik. Jeg ved ikke, om I så det i et tidligere video, men så kan I lige se dartspillet nu. Og jeg skal altså lige prøve det. Det er altså ret cute. Vi har jo det her store dart, vi har fået min fælder. Og så var der det her lille cute, et Sofia købte for 20 kroner i en genbrugsbutik. Det er da meget sødt, ikke? Man skal bare lige passe på, fordi de er altså ret skarpe, dem her. Så derfor, jeg tager blæden, har vi valgt at stille det her ude. Så må man lige sætte sig her. Og så prøver jeg lige med venstre hånd. Ej, det går da helt galt. Det kan jeg slet ikke med venstre hånd. Altså hvis jeg er dårlig, er det fordi, jeg gør det med venstre hånd. Og det er altså ikke bare noget, jeg siger. Ej, for delen da. Det plejer at være meget bedre. Ej, nej, nej, nej. Og nu faldt den om bagved. Sofia bliver rasende på mig. Jeg skal nok sidde lidt længere tilbage. Ej, nej, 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 nej. Tre ramte, og to blev væk. Ej, jeg håber altså, de er her. Det er de. No problems. Så er mor lige i gang med at prøve at spille med det lille. Og det er med sådan her. Nu skal jeg nok vise jer, hvad jeg kan med højre hånd. Er du klar, Sofia? Ja. Sætter mig lige lidt tilbage. Nogle gange tror jeg, det er lidt for tæt på. Man skal også have lidt kraft på. Ej, ej, hvor var det dårligt. Ej, hvad sker der? Jeg har altid været med hej til dig. Susanne, nu må du lige tage dig sammen. Prøv lige igen. Ej, nej, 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 nej. Sofia er altså virkelig meget, meget bedre end mig. Det går da ikke særlig godt for dig, mig. Det rammer dig trods alt. Der er skiven. Ja, okay. Ja, det der har jeg også prøvet, hvor man rammer. Så. Der, så må du prøve igen. Ja, du er så sød. Jeg tager den lige. Ja, det tror jeg. Så optager lige Sofia her. Skal jeg bare spørge, at man sætter sig. Ja, det er en rigtig god idé at være lidt tilbage. Altså, det er lidt svært for mig, hvor den er mindre, og på grund af, jeg har lang negl. Ja, jeg summer bøjene der. Jeg prøver lige igen. Hvor var den? Der røg bare ned. Og så jeg lige prale med, hvor god du var, Sofia. Ja, okay, jeg kommer lidt ud. Ej, jeg ramte 20. To deroppe. Du maler lige den sidste. Nej, det er ikke den sidste. Nå, to sidste. Ej, hvor er jeg dårlig i det. Men jeg er god til det store. Der har jeg prøvet at ramme i midten. Det der var det. Men jeg tror da ikke bare, vi skal sige, at jeg vandt. Jeg har stadig en til. Nå. Okay, du er vant, Sofia. Det kan jeg godt se. Og nu skal vi prøve med en store, og den her gang starter jeg. Ja, jeg kan godt se, at du er vant med en lille. Du er lidt en haj, hva'? Det er faktisk et magnetspil. Wow! Nu, jeg fik 4 der. Wow! Jeg fik 14. Wow, Sofia, nu tror jeg, jeg pakker sammen. Jeg overgår ikke lige at regne det ud, men hvad giver 8 gange 8? Nej, 8 gange 2. 16. Så fik jeg 16 der. Wow! Så fik jeg 2 dobbelt, nej 3 dobbelt med 1. 8, 16, 24, 25, hvis der er 1 ekstra. Wow! Igen? 8, 16, 24, 32. Ej, ej! Hvordan? Der prøver jeg at nå mig. Der røg helt den. Nå. Men altså ikke helt. Skal jeg, tror jeg helt klart. Ej, nu skal jeg også lige prøve det med magneter, inden jeg siger, at du har vundet det hele. Wow, Sofia. Nej, jeg tror, jeg dropper lige igen. Hvor mange fik jeg? Du er så god. Jeg skal løbe op fra mig. Med 4. 8, 16, 24, eller hvad skal jeg sige? 3 gange 8? Ja.
8, 16, 24. Jeg kommer lige og regner det ud. Mors tur. Skal jeg nok komme efter dig? Ja, det håber jeg. Jeg tror altså, jeg skal have en sætter på, sådan. Du rendte der, okay, godt. Oh. Du fik 16, tror jeg. 16 igen! Der fik du 15! Den skal bare ikke falde ned, den er en, Sofia. Men det tror jeg ikke, den gør. 15. Og 15 igen! Oh shit! Du skuffede en mand! Den er jo alle tre ned, Sofia! Nå, så giver det ingenting. Oh my god, Sofia! Sofia. Jeg er mig løs. Mor, ja. Det gik da bare super godt for dig. Slet ikke, faktisk. Slet ikke. Bare sluk, skat. Nu tror jeg ikke lige, jeg gider spille dart mere. Jeg var vist ikke så god, som jeg selv troede. Nu vil jeg ligge i poolen og prøve at se, Milla, er hun ikke bare Ligger du her i skyggen, min skat? Ligger du hernede i det skyggen? Det kan jeg altså godt forstå. Det er også en rigtig varm dag, ikke? Men du er en dejlig hund med lange, tynde ben. Det er du. Åh, det er jo rigtig vigtigt med meget vand, så vi har lige spist frokost. Og jeg har altså puttet isterning af det her vand. Det kan man bare ikke se, fordi det smelter simpelthen så hurtigt. Ja, jeg drikker altså bare vand af et vinglas. Det er faktisk plastikvinglas. Det er meget praktisk, når man er ude. Så skål i masser af vand. Jeg savler lidt med pyt. Nu skal jeg poolen, og jeg skal lige have det overskydende vand af her. Så håber jeg, at pigerne kommer ud i poolen til mig. Nå, der er ikke andre end mig. Lige nu er alle forsvundet. Jeg ved ikke, om Thomas er ved at vaske op. Ej, det føles bare så godt. Ej, hvor er det bare lækkert. Så er det også bare, Thomas holder det så dejligt rent. Så var det så dejligt. Og bade. Det er mere det der med lige at komme ned. Det er bare dejligt. Dejligt. Nu sidder jeg faktisk hernede på bunden. Ja, jeg sidder faktisk hernede på bunden nu. Af badebassinet. Det kan godt være, at I ikke lige kan se det, fordi jeg har ikke lige fået badetøj på. Det er bare mit almindelige BH-sæt, jeg bader i. Ja, sådan er det nogle gange. Jeg skulle bare i vandet, og gud, for det føles godt. Og jeg håber altså snart, at Maja og Sofia kommer ud til mig. Det er så hyggeligt at bade med dem. Og Thomas har også gjort den store badebassin rent, så det skulle vi også kunne bade i. Det er dejligt. Altså, jeg tror bare, jeg skal sidde her resten af dagen. Det er så dejligt. Det er vist ikke værd at tage end at bade i dag. Så fik jeg lige mit rigtige badetøj på. Ja, Sofia? Og Sofia er kommet ud til mig, og det er simpelthen bare så dejligt. Sofia, du skal jo komme ned ind til mig. Hvor gør det noget, hvis jeg glemmer at tage en solcreme på maven og på armene? Vil du være klokken 18:19 nu? Så jeg tror, nu er det så sent. Du har taget solcreme i ansigtet, ikke? Og på skuldrene, det tror jeg er fint. Nej, ikke på skuldrene. Nej, men vil du være, fordi vi bader om timen, når det er så sent nu? Det tror jeg ikke, der sker så meget ved. Men så kan jeg smøre dig, når vi kommer op. Nej, jeg har min nye hårspanel. Må jeg se dig? Wow, det var den, du købte i dag. Det var fordi, jeg havde... Den er flot. Jeg kom til at tage mit hår lidt stykke ud, og så kunne jeg ikke få ned igen, fordi... Men negle. Og så tænkte det tog lang tid på dit toiletbesøg. Jeg sad her og bad alene. Det var også på grund af, at jeg... Ja, du kunne altså ikke tørre dig i numsen med din lange negle? Nej, det var også på grund af, jeg kom også til at tage mit hår lidt stykke ud, og så kunne jeg jo ikke få den ind igen på grund af... Man skal vende sig til de lange negle, Sofia. Ja, det skal man da. Og så derfor tænkte jeg, så ville det være nemmere at tage den her. Det er ikke sådan, at man vil være så feminin. Det er de holde fast. Vil du være wannabe din mor? Nej. Jeg kan bare gøre lidt en negle. Ja, jeg synes altså også. Nej, jeg kan bare gøre lidt en negle. Jeg synes altså også, at dine er flotte. Jeg kan godt forstå, hvis du lige skal vente til at... Men faktisk var der også meningen, at jeg skulle være glemt på den der, men så fandt jeg ud af, at den var for stor til mine ringefinger, så jeg vil bare tage den på pegefingeren. Okay, så jeg sidder helt ned nu på bunden. Det er koldt. Ja, okay. Ej, lidt af dejligt, Sofia. Ui, sådan her sidder jeg, når jeg sidder på bunden. Ja. Ui. Sådan her sidder jeg, når jeg sidder på bunden. Jeg kan svømme. Er det meget Sofia og jeg, vi er faktisk begyndt at lave noget gymnastik, vi gerne vil vise jer, når vi sidder på bunden. Det er altså mest meget med alle, men altså okay, meget prøve at se. Det er mest meget med alle, men jeg viser det. Hvor er det?
Nej, ja, du skal lige lidt tilbage, hvis vi skal vise gymnastikken. Ui. Er du klar? Nej. Ui. Først så laver vi gymnastik med fødderne. Kom. Vi mødes med fødderne. Nej, først lige op. Og så, nej, så først lige op. Og så en ring. Og samle. Lige op. Og ring. Og samle. Lige op. Ring. Og samle. Lige op. Ring. Og samle. Lige op. Var det ikke sjovt? Jo. Nå, nu tror jeg, vi vil slå den her video af. Nej, ikke nu. Vi skal stadig optage, når vi skal det der. Så vi ses lige om lidt. Okay, det er, vi laver en video mere. Tak fordi I så med. Okay, hej. Hej. Så vil jeg